Hej alle sammen. Den brune sovs til flæskestegen, det er jo altså ikke noget, man skal tage for let på. Der skal være nok af den, og den skal smage noget. Så lad os se og komme i gang med at lave den. Selvfølgelig kan man lave sin sovs af stegeskyen fra flæskestegen. Problemet er bare, at der som regel ikke er ret meget sky tilbage, når fedtet først er skummet fra. Og skyen er ret salt på grund af alt saltet fra sværen, der drypper ned under stegningen. Vil man derfor have en god kraftig fond at lave sovs på, så foreslår jeg, at man starter med nogle svineben. Dem lægger vi i en bradepande og sætter i ovnen for at brune. Vend dem lige en gang undervejs, og husk, det tager altså sin tid. Nok en lille time. Så kigger vi lige på grøntsagerne, og det er jo the usual suspects. Løg, hvidløg, gulerødder, bladselleri og en krydderbuket med persille, timian og laurbær. Jeg hakker alle grøntsagerne groft. Og giver hvidløgsfedene et slag. Og så bruner jeg grøntsagerne af i lidt olivenolie i en stor gryde. Der ryger også en god skefuld tomatpuré i gryden, som får lov til at stege lidt ned. Og så hælder jeg lys bouillon på. Det kan være svinebouillon eller hønsebouillon. Vi vil gerne have så meget smag på fonden som muligt, og hvis vi skulle opnå det med vand alene, skulle vi bruge mange flere ben og grøntsager. Så koms de brunede ben i gryden. Samt laurbær og peberkorn og persille og timian. Bring de i kog og skum af. Og så lader man det koge lige så stille i 4-5 timer. Noget af tiden med låg, det sidste af tiden uden, så lidt af væsken fordamper. Og så skal fonden sies. Og resultatet kommer i en mindre gryde og koger yderligere ind, til den smager godt og kraftigt. Så laver jeg en almindelig opbagning af smør og mel, som jeg lader blive karamelfarvet. Pisk i den hele tiden. Så hælder jeg min indkogte fond på og lader det koge igennem i nogle minutter. Der tilsættes lidt piskefløde. Og lidt kulør. Det er jo en brun sovs, vi laver. Så smager jeg til med salt og peber. Jeg giver også sovsen et lille stænk engelsksovs. Og et lille bløb soja. Og endelig lidt ribschili. Inden servering smager du den til med skyen fra stegen, som selvfølgelig skal være skummet af for fedt. Så garanterer jeg for, at du får en sovs, som får gæsterne til at slikke tallerkenerne. Og så bliver det en god jul. Altså sådan en flæskestegsovs, det kan sagtens laves i god tid. Og juleaften kan man så tilsætte skyen fra bradepanden, som man har stegt flæskestegen i, når man altså har skummet den af for fedt. Og så lige justere smagen til sidst. Så er flæskestegsovsen i hus. Endnu et kryds på listen. I morgen skal det handle om de sukkerbrunede kartofler. Vi ses!
Thank you.